I Aalborg Kommune og i Region Nordjylland, der vil vi rigtig gerne overgå til det, man kalder en cirkulær økonomi. Og vores indkøb og vores udbud, det giver os en kæmpe stor volumen. Alene Aalborg Kommune bruger hvert år 2,9 milliarder kroner i indkøb af varer og tjenesteydelser. Vi har nogle erfaringer allerede nu inden for læringsmiljøet i skoleforvaltningen, som vi gerne vil give videre, og derfor tager vi ud i hele Danmark med KL og ud og besøger Nordjyske Kommune og fortæller om, hvordan vi har gjort det med læringsmiljøet. Så der er vi lidt kloge på det, men vi vil gerne blive meget mere kloge på mange andre områder. Og der snakker vi jo eksempel med Region Midtjylland, som er i dag til festivalen, og hvordan de arbejder med deres public procurement. Det er nyt det her med at udbyde cirkulær, så det er rigtig vigtigt at spørge markedet, hvor langt er I kommet, og hvor er grænsen henne, at vi skal ikke sætte den for lav, vi skal heller ikke sætte den for højt. Det skal være sådan passende til, at der er et par stykker, eller 3, der kan udbyde, eller der kan tilbyde noget på det her udbud, vi laver. Jeg tror, man som virksomhed og som indehaver osv. skal have god tålmodighed. Den offentlige skud, den vendes ikke bare lige på et enkelt år eller 2. Så det med at hænge i der og bearbejde alle kommuner, så tror jeg til gengæld, at når det begynder at spredes rundt i landet og internationalt, så giver det også en kæmpe gevinst. Om vores virksomhed laver cirkulære indkøb, ja, det gør vi faktisk. Alle vores garner, vi køber ind til at producere tæpper af, har haft et liv før. Og det vil sige, at de har enten været tæppe før, eller har været fiskenet i kraft af, at vi er med i et globalt initiativ, der hedder Healthy Seas, hvor man samler det, man kalder spøgelsesnet ind, altså net, som er revet sig løs og flyder rundt i verdenshavene. Nogle af de tendenser, man ser inden for cirkulære udbud, det er, at vi pludselig har en mulighed for at koble økonomi og miljø på en måde, som vi ikke måske helt så høj grad har set før. For det bliver tydeligere, at det, at man får stillet nogle miljøkrav, som handler om længere levetid, og handler om, at ting kan repareres, ting kan spille, ting kan indgå i en servicemodel, som det måske ikke har indgået i før. Det vi kan gøre som uddannelsesinstitution er jo selvfølgelig at vores studerende, som skal arbejde med de her ting i fremtiden, de kender til de her processer, de har arbejdet med det osv. Når der kommer flere krav til cirkulære økonomiløsninger, så er der ingen tvivl om, at det udvider jo vores muligheder for at afsætte vores produkter i de løsninger. Der er potentiale, der er derude, som har en eller anden størrelse, men vores muligheder for at tage en meget større andel stiger, desto flere krav, der stilles. Når man taler om produkter, så tror jeg, at Aalborg Kommune har fat i en lang ende i forhold til, at sådan noget som IT-udstyr kunne være relevant. Det er, hvor der er høj udskiftning på produkterne, hvor der også er høj genanvendelseskraft på. Hvis man får sat et system op omkring dem, så når man jo langt. Og i forhold til udbud, jamen, så er det vigtigt, at man laver nogle kvalitative parametre at konkurrere på. Jamen, i forbindelse med det her arrangement for cirkulære indkøb, der erfarer jeg egentlig, at det vi egentlig meget gør i vores virksomhed, det passer faktisk rigtig godt til noget af det, som Aalborg Kommune lægger vægt på, når de skal vurdere en virksomhed i den her kontekst. Og vi kan også forstå på tværs af brancher, at de parametre som levetid og som reservedele, som egentlig bunder op i, jamen, har du et rigtig godt kvalitetsprodukt, så er du ret godt kørende i den her cirkulære økonomi.